Det er Karla Jørgensen på kanal 15. I dag vil vi gerne fokusere på forskellene mellem unge i Kenya og i Danmark. Så nu kommer noget fakta om Kenya. Over halvdelen af befolkningen i Kenya er børn og unge. Og hungersnøden den truede over 4 millioner mennesker i Kenya i 2001. Victoria-søen den ligger i Kenya. Så nogle befolkningstal. I 1963 der boede der 8 millioner mennesker i Kenya. I 2004 der boede der 31 millioner. Og i sidste år, i 2012, der boede der over 43 millioner mennesker i Kenya. Hey Danmark! Ej, skal jeg lige iPhone 5 i hvid? Ej, skal du? Ja, skal man bare til at passe helt vildt godt med Macbook Pro og iPhone 5. Fedt. Ej, prøv lige at se her. Benjamin Lassen, jeg følger Amalie fra parallelklassen. Ej, det er løgn. Nej, prøv lige at tjekke. Ej, 120 gram. Hvad fanden sker der? Hun bliver... Ej, nej. Men skal vi lave en toast? Ja. Kula, Sasa. Hey Danmark! Ej, den fik altså lidt for meget. Den er sådan helt hård, Anna. Hey Danmark! Hold kæft, det er en dårlig bold. Det er nødt til at have en løbe. Let him go! Hey, stop. Come with me, come. You could drink some tea water. Thank you. Tænk hvis jeg var født et andet sted under et andet tag. Hvis jeg var